forhåbentlig et rigtig spændende 3-års hoppe Grand Prix. Der går fladen ned. Starten er gået med god start for nummer 1, Karlavang. Et Karlavang forsøger at tage imod to Queen Lady Jocelyn. Den tager det roligt fra start. Nummer 3, Keep Cool Cass. Adrian Colgini må tage til takke med udvendig position eller ryg på den førende, for i fronten sidder et Karlavang. Karlavang nummer 1, 2 Queen Lady Jocelyn. 5, Kaylee DC, DC med i tredje position. Dernæst sidder 8, Kirsi Laser, der også kom igennem fint fra anden række. Vi har Bjørn Jørgensen siddet med 6 Kiwi Shadow. Jeg tror, alle heste har gået fejlfrit så langt op mod de første 500 meter. Der står der 13,4. Tag godt imod det her flotte, flotte kvinder, der kommer hopperne, der kommer her i Jysk 3 års Grand Prix, præsenteret af Dansk Revision i Skive. Michael Lønborg sidder der så ud som først i anden spor med nummer 5, Kaylee DC. For i ryggen der nummer 3, Keep Cool Cash. Indvendig 6, Kirs, 6 Kiwi Shadow. Udvendig går nummer 11, Karoline Gardenia med stenhjul. Vi har Mønster siddende med nummer 7, Kom så Langborg. Vi har Ben Svendsen med 4, Kylie by Hans. Men foran et Karlavang. I indlukket position har vi favoritten 2, Keen Lady Jocelyn. Adrian Colgini, han er lukket inde i øjeblikket med favoritten. 1000 meter afvikler det. Dæmpet fart 17,7. 17 fart på et Karlavang. 2, Keen Lady Jocelyn. 5, Kaylee DC. Næst favoritten 3, Keep Cool Cast sidder i anden par udvendige og kan afvente situationen. Galop for 7, Kom så Langborg. Ej, favoritterne, de er der fremme på de første pladser nogenlunde. Det er Karlavang i front. Et Karlavang, Michael Lønborg kører lidt tættere frem med nummer 5, Kaylee DC. Keep Cool Cast ligner en rund million i anden par udvendige. Han sidder og holder der Niklas Korfitsen på Colgini. Biver Jørgensen, men Sten Juhl kommer sammen med Peter Fransen, men nu er de inde på lige bane. Kaylee DC går helt frem til Karlavang. Keep Cool Cast kommer også bagud. Der var dæmpet tempo, men nu kører de opløbet. Karlavang, Kaylee DC. Kaylee DC, Karlavang. Hvem skal nå målstregen først i Jysk Hoppe Grand Prix 2024? Det er Kaylee!